Så er der video igen. Den handler om nicher. Den er for dig, der ikke ved, om du er ved at vælge den rigtige niche. Den er også for dig, som er helt blank. Vi skal nemlig til sidst i videoen helt ud i horisonten. Jeg skal vise dig en fed måde lige at tjekke, hvad andre folk har gjort og få noget inspiration. Så hvis du er lige ved at beslutte dig for en niche, så kan du tjekke, om der er nogle andre, der har gjort noget, der minder om det, og så lad dig inspirere. Du kan i citationstegn planke nogle idéer, eller du kan opdage noget konkurrence, og så skynde dig væk og finde noget andet. Hvis du er helt blank, så er det et fedt sted også at være ude i horisonten, fordi så kan du se, hvad der er andre koncepter, og så kommer du rundt om emnerne, og så kan du fornemme, om der er en niche, som lige præcis er din rigtige niche. Og hvor du tænker, gud, kan man arbejde med det? Og så er svaret sådan set, ja, det kan man godt, og så er du godt kørende. Som altid i mine videoer, er der ikke noget manuskript. Der er liv, mens jeg snakker. Det giver en meget bedre video, at jeg bare får lov til at give den max gas på talestrøm. Det betyder, at der kan snøvles lidt. Det betyder også, at der kan komme lidt bandord. Så det er der jo bare ikke så meget at gøre ved. Det tager vi med i farten. Vi skal skynde os i gang. Værktøjet til at komme ud i horisonten, det viser jeg lige til sidst. Det første, jeg bare vil sige, det er så vigtigt, at du vælger en niche, som er simpelthen det, du har lyst til at arbejde med. Det kan ikke siges nemmere end det, og det har været min morale i guiden fra start. Den gratis guide bliver økonomisk uafhængig af inde på det. Hvad er det, du godt kan lide? Hvad er din hobby? Hvad kunne være det, som du står op hver morgen og glæder dig til at komme i gang med? Udover det at stå op hver morgen og være selvstændig og stå for sin egen forretning, hvilket er fedt i sig selv, i hvert fald for sådan en som mig, og for rigtig mange andre også, det er så, at det også er inden for en branche, en genre, som man gider i længden. Lad være at gå efter skinnende objekter. Beware of the shiny object, siger man på engelsk. Du har hørt om noget, bliver det næste store. Du har hørt, der er mange penge i det. Du ved det ikke, og du ved ikke, om du kan lide at arbejde med det, for du har ikke haft det inde under huden. Du kan simpelthen ikke vælge på et ryg det her. Du skal vælge det, som du ved på forhånd, at du kan lide. Så er det sagt, og nu skal jeg vise dig noget rigtig sjovt. Så snød jeg lige lidt, fordi nu skal vi lige til den spændende del af det, hvor vi skal, som jeg kaldte det, ud i horisonten og se, hvad der er gjort og få noget inspiration. Jeg skriver e-books op i Googles søgefelt. Jeg finder sådan et sted som det her, som hedder et e-library. Og i USA, for hver enkelt niche, der findes i markederne i USA, findes der efterhånden en e-book. Det her er en samling af e-books. Jeg tror, de praler af at have over 10.000 e-books. Det vil sige, at vi skal jo bare kigge på e-books for at kunne finde nicher. Og jeg har fundet nogle fede eksempler. Hvis du er helt blank, du ikke ved, hvad niche du skal tage, så skal du rulle rundt i de her lister. Hvis du ved nogenlunde, hvad for en du skal have, så skal du prøve at finde den herinde og se, hvad der er for nogle produkter. Og så tror jeg, det vil stå rimelig klart for dig, hvordan det er, at du kan starte din tilværelse som en såkaldt guru, hvordan du kan bygge noget op, hvordan du kan samle på læsere på for eksempel en blog, og hvordan du senere kan kapitalisere det med for eksempel en e-book. Det kan også være andre ting, men e-booken skal du ikke undervurdere. Det er rigtig effektivt, hvis du bliver en god guru. Lad os prøve at se på mine eksempler. Første, baby safety tips. Prøv at høre, hvis du er en af de mødre, der har den der følelse i maven, at nu vil jeg rigtig gerne over internettet noget med børn, og hvad skulle at trække et nummer i køen af folk, der tænker, så skal jeg da bare lige handle med babytøj over nettet. De butikker, de lukker lige så hurtigt, som de skyder op. Det har de gjort i flere år nu, der er simpelthen ikke plads til mere på det marked, og hvis du er på hobby nu, er der slet ikke plads til dig. Det kan lade være, du kan struggle. Så skal du have en mand, der tjener godt, det er helt sikkert. Prøv at se på det på en ny måde. Prøv at skabe et univers. Prøv at anmelde andre webshops. Anbefale deres produkter. Score 10% hver gang du har anbefalet det. Og når du har skaffet en læserskare, som kommer tilbage til dit univers, fordi du siger noget klogt, så siger du, at du har skrevet en lille guide om baby safety tips. Mine damer og herrer, kære læsere, så smider du en e-mail i hovedet på 2.000 mødre, som sidder og sluger det råt, det du skriver dine anmeldelser, fordi du er dygtig, og fordi det er noget, du brænder for. Smider du den der i hovedet på dem, så konverterer du røven ud af bukserne. Det giver gode penge, og i den tid, efter du har lanceret sådan en bog, så står den bare og giver dig løbende tilbagevendende indkomst. Så kunne du skrive flere guides, og når du har et helt bibliotek fyldt på din side, så kører det. Hver sæson springer der nye møder ud, du vil hele tiden have en tilgang af nye kunder. Det her var det eksempel, jeg havde mest at sige om. Lad mig prøve at tage de næste lidt hurtigere. Ikke fordi jeg ikke taler hurtigt nok i forvejen. Jeg håber, du kan følge med. Den her, den er også til kvinderne. De 7 mest effektive forsvarsteknikker. Selvforsvar. Prøv at høre. Der er kvinder derude, der er hele tiden er mange for at blive overfaldet. Der er bandekrig på DR News og TV2 Update. Og hvad de ellers hedder. Prøv at høre, det her, det er ikke en dårlig niche. Jeg ved ikke, hvordan det danske marked ser ud. Prøv at søge på de danske bagefter, når du har fået inspiration her. Prøv lige at se, om der er nogen, der gør noget. Prøv at høre, er der en blog om selvforsvar? Er der en blog skrevet af en kvinde, som kan ord en skid selvforsvar, som starter til selvforsvar, fortæller hvordan det går,
og beretter om sin oplevelse og går ud og møder frygten, og bagefter begynder at skrive nogle guides. Prøv at høre, det kan være en guide, der anmelder selvforsvar, steder, hvor man kan studere selvforsvar eller modtage undervisning. Og det kan, til sidste ende kan det være de 7 mest effektive selvforsvarsteknikker. Prøv at de der 7 mest effektive selvforsvarsteknikker, my ass, skulle jeg til at sige. Prøv, okay, så få fat i en instruktør fra den virkelige verden, interview ham og lav en guide, selv for 29 kroner, smid den på din blog, ud siden, gå videre, skriv nye indlæg, sammen nye skarer af lyttere, og så kør den. Jeg håber, du har moralen det rigtige sted, hvis du vælger den her, men det er sådan set en niche for folk, der går op i styrketræning, og kan køre et univers med styrketræning, og så kan sådan et produkt her komme på hylden, sammen med et andet produkt, der måske er over i det andet del af spektret, hvor det handler om at spise sundt, og ikke snyde sig vej til større muskler. Det er 2 gode produkter. Hvis din brugerskare på din blog og dit nyhedsbrev osv., de er der, så kan du sagtens sælge det der produkt. Næste. Wedding Video Magic. Hvis du interesserer dig for videokameraer, så kan det her være en del af dit univers om videofilming for andre mennesker. Hvis du interesserer dig for bryllupper, så kan det være et hjørne af det. Så den her, den passer ned 2 steder. Så se igennem den her kæmpe database af e-books, også med det for øje, at der er nogle af de her produkter, der dækker i 2 retninger. Min den ligger herover, men det her kunne godt være et produkt. Når du har nichen, og du kan mærke, det brænder du for, så byg den op, og have sådan nogle produkter her med på tegnebrættet, når du starter. Kommer den sidste. 62 måder at slå monster, der venter i benzinpumpen. Benzinpriser er også et stigende problem herhjemme. Det kunne også være et produkt, som hører på en side, der handler om at spare penge. Det vil altså, hvordan en single mor sparer penge. Det kan være, hvordan familien sparer op til en ferie, og hvordan man kan komme til Gardasøen på bilferie, uden at brænde for mange penge af. Det var, hvad jeg havde at sige om valget af nicher. Skal jeg prøve at tage det igen fra toppen af hovedet? Jeg har ikke skrevet noget ned, jeg har ikke noget manuskript, men det første, jeg var inde på, hvad er det, du skal vælge med hjertet? Du skal vælge noget, du brænder for. Så er det lidt nemmere at arbejde med, og når du så skal undersøge, om det, du tror, du vil have, er rigtigt, så kigger du herinde. Er det lavet? Hvor ligger produkterne? Hvor ligger pengene henne? Og er du helt blank, så tager du en ordentlig surfetur her, og så er jeg helt sikker på, at du kan mærke det, når du ser det. Det der, jo, nu kan jeg se det. Og så begynder du at kunne fornemme de her ting, om du spænder hen over videokameraer, eller om du spænder hen over bryllupper. Om det er dig, der har en børnetøjs webshop starter indeske i maven, og som nu må indse, hør, jeg må lige angribe den lidt på en anden måde. Du får mavefornemmelsen lige med det samme, når du er herinde. Så jeg vil stoppe min talestrøm. Jeg har sat eddermame farten op her til sidst, men så fik jeg også sagt en hel masse nyttig viden. Og det var det hele, jeg havde at sige. Jeg slutter for nu. Indtil vi ses, så ha' det godt.